Hej, jeg hedder Jesper. Jeg er indhaver af dkbranden.dk. Når du køber dine paller med branden, træpiller og briketter, får du hurtig og gratis levering. Vores chauffør sætter dine paller, hvor du ønsker det. Vi kan levere i lavt loftede carporte og garager. Udfordrende underlag som småsten og granitskæver er ingen hindring. Det er en del af servicen hos DK Brænde.